Hvornår skal vi lave dab? Vi laver det, mens det kører. Jeg er faktisk rigtig bange nu. Ah! Nej! Vi gør det nu, skat! Kom nu, skat! Okay, nu. Hvornår? Skat, jeg dør. Nej, skat, nu. Jeg kan ikke. Hvad sker der på planen? Skat, jeg er bange. Hvad mener du? Okay, hvad sker der nu? Vi skal vente. Jamen, hvorfor? Og stopper den lige pludselig? Vi skal... Hallo, snap! Snap! Fuck, nej. Ej, hvor er det flot, hva'? Ej, hvor er det flot. Nej. Den er chorizo, den kommer op endnu. Ikke fucking nu. Jeg fik ægte gag. Ja. Okay, det var sindssygt, det der. Ja. Der var ved at tisse i bukserne. Fuck, det var... Oh my god. Skat, er du lidt død, eller hvad? That was not good. That was super good. Pretty good.